Alexander Follager, det blev til 3-0 nederlag mod Jørgen, som I jo skal møde igen i morgen. Hvad var det for en kamp? Altså, det var en meget svær kamp for os alle. Vi havde ikke så meget energi tilbage, da vi var rigtig trætte på dagens kampe fra dagen før. Så det var rigtig, rigtig hård kamp for os. Vi prøvede vores bedste, men det var til hvert hold. De var to rækker over os, men jeg synes, vi klarede det rigtig, rigtig godt. Hvordan kan vi måske gøre det bedre i morgen? Måske være heldige og stjæle sejr mod dem i morgen? Altså, hvis vi alle sammen bare får en masse energi og løber for hinanden i morgen, så tror jeg nok, det skal gå. Det kan vi jo håbe på. Hvordan får vi så fat i den energi? Altså, hvis bare vi alle sammen slapper af og ikke laver noget alt for fysisk, så skal vi nok være klar på i morgen. Held og lykke med det. Tak.